Derinde bagved ligger huset. Her kunne man jo godt have en dobbelt carport der. Jeg tænker, man skal rydde mange af de træer her. Derinde bag har man huset. Her bør der vel være fuldstændig ryddet. Måske et bibehold. Et enkelt eller to. Grunden går videre. Jeg har nabohuset. Grunden går videre her bagud. Jeg ser, der er en lille træer, der er væltet og sådan noget. En lille skur der. Her kunne man godt have noget, en eller anden solplads, ikke? Måske. Derinde har du Kraken, som er Arne Jørgensens sommerhus. Dengang han levede, faktisk er noget af den grund herude også vores. Men altså, jeg kunne måske godt tænke mig, at man havde noget, et eller andet hegn afgrænsning her. Hvor det går ud med her. Fordi den her vej skal vi jo ikke ind til grunden. Nu går ind igen. Der er huset. Og der er et andet hus. Jeg tror måske det er annex. Hej. Jeg går lige og filmer lidt. Ja, det er en god idé. Lige 2 sekunder skal jeg være der. Så skal jeg lukke op i med. Vi må godt få integreret det på en eller anden måde. Så går grunden med en 5-6 meters penge den vej der. Og inde midt i der vil jeg tro. Ja, det er sådan endnu et skur. Jeg tænker bare, at jeg skal ned. Igen her en ting at sige. Det kan man vel godt have åbent i og for sig. Jeg skal bare ikke beholde nogle af de træer. Det er ikke særlig charmerende i hvert fald endnu. Her igen. Mange træer er allerede væltet og fældet. Jeg kan måske fornemme, at der er en 5-6 cm derude. Huset igen, og det der lille annex ting der.